Østdansk kødkvæg repræsenterer alle med kødkvæg i Region Sjælland og Region Hovedstaden. Uanset om man har mange eller få dyr, og uanset om man har dem som hobby eller erhverv. Der er pt. Repræsentanter for 14 forskellige racer i østdansk kødkvæg. Østdansk kødkvæg arrangerer udflugter, foredrag, besætningsbesøg m.v. og taler kødkvægets sag i Dansk Kødkvæg. Derudover samarbejder Østdansk Kødkvæg med Roskilde Dyrskue om kødkvægsudstillingen på Roskilde Dyrskue og på det sjællandske efterårsskue, og endelig formidler Østdansk Kødkvæg info og viden omkring kødkvæg. Jeg har kødkvæg, fordi det altid har interesseret mig, og det er spændende. Jeg har en race, som går ud og laver en naturpleje og er nogle stille og rolige dyr, og det er Simmental, som har en god tilvækst, så at de kommer hurtigt igennem systemet. Vi har meget brug for kødkvæg i Danmark, på grund af at vi laver en hel masse biodiversitet rundt omkring på alle arealerne, og med de nye tiltag, der er omkring den grønne trepart, så bliver det endnu vigtigere, at vi holder fast i og vil have kødkvæg, som skal være med til at skabe den rigtige biodiversitet. Østdansk kødkvæg skal repræsentere alle kvægracer, der er i Østdanmark. Politisk, vi refererer jo tilbage til Dansk Kødkvæg, som tager det med til Landbrug Fødevare. Så det er jo vigtigt, at vi kan repræsentere alle racerne og samle det og lave nogle arrangementer, som der er interessante for alle, både store og små.